dit øh, forhold til den originale første nattevagten, Anne? Jamen, det er, altså, det? er, godt. Det var en øh, ja, skræmmende oplevelse, dengang jeg så den, da den kom i biograferne. Øh, virkelig altså, øh, et godt bud på en dansk gyser, der fungerede. Jeg husker den som sådan et fænomen. Ja, jamen, det var den jo også. Altså, det blev sådan et ja, helt... Alle skulle, skulle se den. Milepæl, ikke? Alle talte om den, ikke? Altså, i dansk film på en eller anden måde. Wow, tænk, at nogen kunne lave så effektiv og forfærdelig gysende en dansk gyser. Men, og den har jo alle ingredienserne, for de går ned i en spooky øh, hospitalskælder, hvor der ligger døde mennesker. Ikke? Yeah. Og, øh, og så vågner altså. de måske. You know. <laughs> og så er der en serie på spil, yeah. øh, værner der, ikke som, som ender med at blive fængslet. Yeah. Øh, og det var jo sådan, det sluttede. Ja. Yeah. Øh, og øh, her øh, i efterfølger nu næsten 30 år efter. 30. Altså, man skal lige sige, at Ole Bornald, som var instruktør på den, øh, han lavede jo lige et, et lille amerikansk sidesving. Ja. Øh, hvor han også lavede, et, lavede nattevagten i en amerikansk udgave. Ja, den har og, faktisk ikke set. Og det gik knap så godt. Okay, har du set Ja, jeg har set okay. det er mange år siden. Det skal den, man lade være med. Ja. Godt. Så. Det skal man lidt. Sparer øh, to timer måske, der. Og så altså, måske derfor har han tænkt, åh, åh, nej, jeg skal måske ikke lave en tur. Selv mm. øh, selvom mange har talt om det i mange år. Mm -hmm. øh, men nu har han gjort det. Med yeah. den her dæmoner går i arv. Dæmoner går i arv, natvagn 2, dæmoner går i arv. Og øh, min når man ikke har øh, karakteret sin egen datter i hovedrollen, som datteren af den øh, øh, titulære øh, nattevagt fra Første, ja, og øh, det var jo Nikolaj koster og ja. Martin hedder han, og han datter hedder Emma. Øh, og det viser sig, altså, at efter de der æh, traumatiske begivenheder dengang, mm. øh, det har ødelagt den her lille familie Martin, og, øh, og specielt hans øh, kone, øh, ja. spiller Sofie Gråbøl. Hun er begået selvmord. Ja. Og det er han jo gået voldsomt ned på, og det præger jo også hans, hans rolle som far over for, for Emma. Ja, og han er, de har ligesom, han har forsøgt at lægge lidt lov på det, men filmen starter stort set med, at Emma altså finder denne her kasse med mors gamle ting og begynder at grave i det, fordi hun jo har en naturlig iboende nysgerrighed for at finde ud af, hvem var hun? Hvad var det, der skete? Hun finder de gamle avisklip med, med hvad det var for nogle forfærdeligheder, de blev udsat for den gang. Så hun er jo ude efter at altså ligesom travle sit eget traume, familietraume op. Så hun øh, gør jo det helt åbenlyse. Det er, Og her indtræder så gyser logikken. <laughs> ja, det, her logikken, det den, er at den, tage oh. det samme job, som, som hendes far havde, nemlig yes. som nattevagt yes. øh, på den afdeling. Og så gør hun nummer to, nemlig at opsøge værner, <laughs> som det det, sidder det, i fængsel. Det der med at tage jobbet som nattevagt, det er helt normalt <laughs> i forhold til det andet, hun gør. Hvilket er at opsøge vørner, som ja. er lukket inde i kælderen ja. uden lys på St. Hans. <laughs> Okay. Øh, og øh, ja, det sætter jo så gang i nogle nye begivenheder. Utroligt nok, ja. Det, det, det ja. gør det sjovt nok. Der bliver ja. virkelig sat gang i noget her ved uh, hendes uh, uh, jagt på svar og jagt på, hvad var det, der skete dengang. Hun vil jo gerne redde sin far. Det er ja. jo basically det, hun er ude på. Ja. Og hun vil gerne have, at han ligesom, uh, uh, stort, kommer ansigt til ansigt med sine traumer. Ja, for han vil så ikke tale om det. Overhovedet, han lukker helt ja. ned. Ja. Jeg har lavet madskat. Det står i ovnen. Han har ikke engang tændt ovnen. Okay. Altså, det, det, er, det er det niveau, han er på. Ja. Øh, så, så hun, øh, hun, hun tager, opsøger Werner, og, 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 og altså finder ham af skræmt fra videre sans, men kommer også af med en masse aggressioner i det. Og hun filmer ham og skal ligesom vise det til sin far. Prøv at se, han er her. Han er ikke en skid. Kom nu videre. Men så sker der også ting, jeg siger. Ja, og hun kommer i kontakt med en psykolog på mm. øh, på øh, hospitalet, Sensjøhospitalet, og øh, så er der selvfølgelig også en øh, kvindelig efterforsker. Øh, det er den ene psykolog, der Sonja Richter, og efterforskeren af Paprika Sten, mm. øh, som bliver indblandet i den her sag på forskellig vis. Øh, og så har hun en gruppe venner, ja. øh, som sådan prøver at støtte op om hende. Hun læser om medicin. Øh, Alex Høgh, blandt andet, mm. og en helt fantastisk Nina Rask, hun er så fed. Ja, ja. præcis. Ja. Ikke? Altså virkelig det, virkelig det store. Fanny Borndal er virkelig god, øh, men for mig var det Nina Rask, der ligesom stjal billedet i de scener, hun øh, havde. Jeg vil sige, at jeg synes måske, at øh, hun spiller lidt den samme tone for meget, Fanny. Jeg ved ikke, hun kunne være instrueret rundt i hjørnet. der kunne, hun kunne være blevet lidt mere varieret i udtrykket. Det bliver lidt ensformigt, det hun gør i filmen, mm. fordi hun skal rende rundt og have store øjne og være bange. Ikke? Øh, men men det, er ikke, det er ikke for at tale ned. Det er mere for os at tage resten af castet op, fordi jeg synes faktisk, hele vejen rundt, at der er ret fede præstationer. Og specielt de unge skuespillere. Det er specielt de unge, altså ja. 2-generationen. Øh, den, den leverer virkelig. Ja. Altså, Øh, det gør de gamle også, Nicolaj, Kim Botnia dukker også op, altså og sådan mm. noget, ikke? Så de, og de er der jo og de gør deres deres ting, men det er faktisk den nye generation, ja, der det er det. der virkelig stråler. Og så benytter den sig selvfølgelig af klassiske gysergreb, det er jo oplagt øh, ned ad nogle mørke gange det er og, og noget med øh, lyden og altså, ja, så, så som gyser, Kasper, hvordan øh, oplevede du den? Altså, ja, jeg skulle, jeg missede den officielle pressevisning, så jeg fik en særpressevisning, hvilket betød, at jeg sad alene i en biografsal og skulle se Nattevagten 2. Jeg var sådan, lidt. okay, jeg kører, spil! Men det virkede jo, altså, øh, og det er ikke sådan en film, den er jo ikke ubehagelig øh, gyset som sådan. Det er jo ikke sådan en, hvor man sidder og får det virkelig dårligt af det. Det er jo underholdende gys, det er jo sjov gys. Det er den der, hvor man sådan hele tiden er lidt anspændt i forhold til, åh, hvad sker der lige, Men jeg lige om sad, lidt? Jeg sad og grinede og grinede og grinede, fordi at det bare er så effektivt lavet. Mm. Den måde, som Ulf Pilgaard bliver brugt på, ikke at vi skal afsløre nogle ting, men den måde, han bliver vist på og er på. Jeg grinede og grinede, fordi det var så fedt. Mm. Jeg synes simpelthen, det er så fedt. Ja. Og den, den springer med begge ben og lukket øjne ned i det der gyser og logik øh, moras hvor intet egentlig giver mening, og alle beslutninger faktisk er lidt åndssvage. Men det giver mening i henhold til det, det univers, som filmen eksisterer i. Så spiller det bare, mand. Jeg var så meget med den, altså, og synes, det var virkelig underligt. Men det var jo også, altså, og god gys, fordi det er jo det, der også kommer an på at sidste ende når verden. Og har man en gys, så gør, at den faktisk er uhyggelig, øh, og øh, at den, er, den, er, den er sgu godt med, synes jeg. Ja, jeg, altså, jeg var ja. lidt overrasket. Ja. Ærligt talt, altså, der, der er lige en løs ende her, der, som hænger lidt af flagerne når filmen er færdig, og, og så noget. Men, men et eller andet sted, så er det som om, at det sådan, skal det skulle være, i sådan en film, ikke? <laughs> den prøver ikke rigtig at være noget andet eller mere, eller klogere, eller noget som helst andet, end præcis det, den er. Og, og så har den altså, synes jeg, i mange af de her gyserscenerne, hvor den virkelig skruer op for stemning på alle mulige tangenter, der har den altså et overskud, som jeg ikke havde regnet med. Mm. I, i billedsidet, i lydside i skuespillet, i de altså alt. Jeg synes virkelig, det spiller, og jeg håber, at den går hen bare for et kort øjeblik, og bliver et lille gyser-fænomen her over i juledagen igen. Ja, yeah. Det, man kan i hvert fald godt uh, give sig to timer i biografen, ja. for at lade sig underholde her at ja. fortsættelsen af fortsættelsen af nattevagten, Dæmoner går i Jeg giver den i fire stjerner. Ja. Jeg, jeg var altså, godt tilfreds med min ja. oplevelse af den, ikke? Ja. Altså, den kan, den kan ikke, altså, jeg har det som om, det ikke få mere end fire, fordi det er det, det, den er. Men, men det er fire store, flotte stjerner, og, og jeg har næsten ikke rigtig noget negativt at sige om den. Det er i hvert fald ikke noget, som det den ikke skal være. Jeg synes, det er en flot efterfølger, og øh, ikke at der er brug for en til. Ro på, Ole. Øh, men men, men det er altså, det, den hænger godt sammen med den forrige, og alligevel så er den helt sin egen.